Ja, Utabatam, det er Close Fire.dk her. Sammen med Coachfire.dk Coachfire.dk. og Flame Gamer. Og Flame DK-teamet, kan man sige. Undskyld for dårlig grafik. Og dårlig lyd. Okay. Dårlig alt muligt. Okay. Men det er Mario Kart 8 her. Vi sidder og spiller Mario Kart 8. Ja, vi laver lige noget sjovt her. Og husk at tjekke min anden kanal ud, The Beaver. Der er kun en video. Intro. Ja, så går vi i gang. Og jeg er så interesseret. Så har vi gennem slående. Ja, det der. Ja, tak. Som I kan se, jeg sidder og kigger på nogle af de nye baner. Jeg er så interesseret i dem. Ja, vi er. Fair! Kan ikke vinde. Og vi prøver bare en eller anden dybdebane. En eller anden demon. En eller anden dybde. Vi skal være en freaking hardcore bane. Alle sammen, spoiler alert. Spoiler alert. Barter and die. You're more barter. Nej. Beep. Beep. Back to this. Where's Rainbow Road? Nogen, der kommenterer det her. Jeg kommenterer det. Okay, så hvad der foregår lige med? Jeg ved ikke om det er kort. Jeg er nede på den nederste skærm, og jeg er Jossi. Jeg er oppe på den øverste skærm, og jeg er på anden pladsen, og der er en eller anden, der overhælder mig, som er et TV. Og Flame Gamer, han er... bag. Hvor er han? Hvor er du henne? Jeg er overhældet. Og Flame Gamer. Jeg er foran jer alle. Yes, you got it, holy shit. Ja, Ej, hallo. Secret. Faktisk regnbue-aktivitetsbanen i Mario Kart 8 ikke så svær som den er i Mario Kart Wii, altså. I Mario Kart Wii er den så svær. Der er alt muligt bumpet. Ja, i Mario Kart Wii er den altså meget svær, men i Mario Kart 8 er den faktisk ikke så svær. Og jeg kan heller ikke så godt lide den i Mario Kart 8, bare personligt, fordi den ikke er så sjov. Wow, Lukas er i anden runde, jeg arrangerer nu. Lukas er kun i første runde, jeg er i anden. Jeg er ikke frø. Ja, det kan jeg vist godt. I don't know the cost. Very nice. Hvorfor får jeg raket, når jeg er på anden plads? What? Er det kun, når man er på den sidste? Nå, men det kan godt være, at der er nogen, der spiller det her spil, fordi vi er sådan nørdet. Vi er ikke nørdet! Nej, det er vi ikke. Det er sjovt, det her. What the fuck? Det er mig, der klikker af. Ja, nu kan ikke sådan sidde og skifte controller hele tiden. Det er lige meget. Ja, sammen vi er en unfair men her, så gør det for. Koncentrerer. Så det betyder så, at jeg ikke koncentrerer mig ret. Nej, for helvede. Jeg tager æren, og jeg kan godt være på første plads. Jeg er virkelig god til det. Wow! Ej, jeg vil godt lige se, om man kan... badass snudvej! Shit. Badass, dude. Jeg skal nok finde flere snudveje, når jeg spiller det her. Det var altså en af de episke snudveje, hvor man springer over en ret stor del, og så en lille til bunden. Wow, jeg er ikke engang kommet til den sidste runde endnu. Jeg er ikke engang kommet til den sidste runde. Oh my god. Det er så snudvej. Der er snudvej. Ja. Jeg går ikke ud. Jeg går nu. Det var to i snudvej. Og jeg kan virkelig ikke så godt lide det afsted. Det er ordentligt hardcore. Ja. Det er så svært.
Det er heldigvis slutningen af banen, så du har bare givet lidt. Sådan. Nå, men det er det. Hvad? Jeg har noget på anden. Jo. Det var sjovt, men vi spiller videre. Jeg tror, at det her er faktisk en episode 1, måske. Det kan godt være, der kommer nogle flere af de her videoer. Det er i hvert fald bare noget sjovt. Og vi skal lære 3. Anbefaler Mario Kart 8 stort, hvis I hader korte Mario Kart-spil. Lukas er badass! Er det ikke sejt, Lukas? Du tog lige den der helt vildt fede snudvej. Alle sammen, kig på Lukas' skærm. Mig, Noah og Flame Gamer og en anden dyb skærm, som ikke er nogen af vores. Det er bare en anden. Nej, det er sådan, det er sådan en skærm, der kalder den Lakito-agtig, fordi Nå, det er kamera. det hele. Den filmer bare sådan, se nu filmer den for eksempel mig, nu kan Og du skulle du have lagt mærke til, så er det jo Noah, der er player 1. så den Jeg var hjemme hos ham faktisk. Så den men I skal ikke kigge på den, imens I er i gang med et race. Den hjælper ikke. Holy crap, det tog lang tid for Lukas at vende. Så ja, der er nogle rigtig Er det kun os 3? Ja, det er kun os 3. Og vi skal nok prøve en runde, hvor vi kæmper mod nogle rigtig, rigtig svære nogle alle sammen. Ja. Husk at tjekke det ud i del 2. Så ja. See you later. Nej, det er ikke slutningen. Er det ikke? Nej, overhovedet ikke. Det hedder Electro Drone. Det lyder helt vildt episk. Sådan helt Elektrodrone. Det lyder som en eller anden. Ja, det lyder som Det lyder som et eller andet sådan en. Ja. Sådan. Okay. Hver gang. Den der taber, eller hver gang der bliver ramt, skal jeg den der putte lyd. Jeg glemte det. Og jeg ønsker, at jeg kunne vise YouTube, hvor god jeg er. Alle sammen, jeg er den bedste af dem alle her, der sidder her til Mario Kart. Jeg er faktisk rigtig god til Mario Kart 8, fordi jeg fik det sådan lige da det kom. Fordi jeg har glædet mig meget til Mario Kart 8, så undskyld, jeg er professionel. Mine venner siger i hvert fald, at jeg er professionel, så det kan jo godt være, at jeg synes, nu er ikke så det. Ja, så. Oh my god. Fuck, jeg er god til at spille. Theo, du er faktisk ret god til det, det vil jeg godt sige. Theo har kunne overhælde mig i starten. Theo, Ja, så vil du virkelig godt det. Det er fordi, du spiller virkelig meget Mario Kart. Jo, jeg spiller ikke meget mere. Jeg er i gang med at professionel. Okay, stadigvæk. Lad os bare lytte til det episke. Vent, jeg skal bare lige skrue lidt op. Sådan, så vi kan lytte til det episke Mario Kart. Sorry, up this fucked up challenge. Det er det sgu ikke nogen Pause challenge. Ked Så af er jer jeg i på den pausen. Bare kold i jer. Hvor er fjernbetjeningen? Hey, Theo. Theo. Det er sådan, så jeg har det Jeg sjovt. gerne have nogle... Nu er vi klar. Ja, vi spiller bilder. Okay, vent til godt. 3, Okay. 2, 1, nu. Og lad os bare være stille, så I kan høre det episke Mario dubstep. Du er ikke dubstep. Ja, det ved jeg sådan noget lidt, tror jeg. Okay, lad os bare høre. Nej, vær stille! Vær stille, Frozy! Vær stille, Frozy! Ja, du hedder rigtig Dit YouTube-kædenavn. er Frozy. Det kalder jeg ham i hvert fald. Men vær lige lidt stille. Vær lige lidt stille, så vi kan høre det episke. Jeg er dårlig til det her spil. Så gør vi det. Det er ikke engang slut endnu, jeg skal køre det. Jeg troede lige, jeg var færdig, så jeg kan slippe. Men nu skal I bare være stille, så vi kan høre det. Nu er jeg glemt helt væk. Hey, Theo, vær lige stille, så jeg kan... Nu skal vi se Drift Master. Jeg er stadig bare lige lidt stille, Frozy, så vi kan... Så vi kan høre det episke musik. Kom nu på.
Måske er den her sang copyrighted, det er derfor vi taler sygt højt over den. Ikke også? Det kunne godt være, at den er copyrighted. Okay, jeg vil røre det. Virkelig dårligt til det. Ja, og jeg er virkelig dårlig til den her. Det er i hvert fald ikke meningen med copyright. Det er altså ikke meningen, Nintendo. Vi sidder altså og gør det her sådan, så vi anbefaler stort det her spil, og Nintendo. Nu tænker jeg lidt ikke. We don't try to copyright it because we can't. Du kan ikke finde at tale engelsk, jeg kan godt. Okay. We strongly recommend this game. It's a really good game, and you should definitely try it. Står et skjul. Og hvis der ikke er nogen, der forstår, hvad jeg siger til jer, vi anbefaler stort det her spil. Det er et rigtig godt spil til jeres venner og det hele. Vi lavede den her video, så vi anbefaler det her spil. Vi har lavet den her video, så I kan prøve det her spil. Vi gør det sådan, så I kan få lyst til måske at købe det her spil. Det er ret godt. Det er meget godt. Men det er dumt. Aldrig selv. Kommer med så sokker på. Fødderne. Ind mod solen. Hvilken dato er det? Den 23. Nej, det er ikke den 23. Den 23. Den, Jo, den 23. det er den 23. april. Det er virkelig varmt. Er det? Jeg tror bare. Nej, det er ikke så varmt. Right. Okay, så er der en eller anden fremmed mand, der kommer. Så vi må slutte med solen. Vi ses. Alligator! Episode er 2. We recommend the game.